Modalverber bruges som hjælpeverber, der angiver en holdning til det sagte. Herunder kan de udtrykke ønskelighed eller sandsynlighed. Følgende verber er modalverber: can, may, must, shall, will og ought to. Verberne der og need kan også kaldes modalverber, da de har samme karakteristika. Men de kan til gengæld også stå som hovedverber, hvilket modalverber ikke kan. Modalverber har nogle grammatiske regler, som de følger, og det er dem, der står herunder. For det første, så kan modalverber ikke eller kun stå som hjælpeverber, og de kan derfor ikke stå alene i en sætning, uden der også indtræffer et hovedverbum. Og modalverber, de kan ikke omskrives med do, så det vil sige, det følgende eksempel her, I do will eat cake, jamen det kan man simpelthen ikke sige. For det første, så kan man høre, at der er et eller andet galt med sætningsopbygningen, og for det andet, så kan modalverber bare ikke stå med do foran. Så tilføjes der heller ikke s i tredje person singularis ved modalverber, så det vil sige, at man kan ikke sige he must clean the house. Der siger man simpelthen bare he must clean the house. Og modalverber, de forbindes med infinitiv uden to, bortset fra ought to og used to. Så det vil sige, at man kan ikke sige they can't to swim, men du siger i stedet for they can't swim, fordi at du har den her infinitiv to swim, så fjerner du to, og så kan du bruge det i din sætning. Derudover så findes modalverber kun i præsens og præteritumformer. Og det ses også på næste slide, hvor der er et bøjningsskema over modalverberne. Og modalverber, de kan heller ikke optræde sammen med et andet modalverbum, så det vil sige, at man kan ikke sige she must can't drink. Man kan godt sige she must drink eller she can't drink, men du kan ikke sætte to modalverber sammen i samme sætning. Og så yderligere, så modalverber uregelmæssige, hvilket vil sige, der kommer en vokalændring i præsens og præteritumformen. Og her der ses bøjningen over modalverber, hvor det også ses, at i første kolonne, der har vi præsensformerne, og så når du går fra præsens til præteritumformerne, der er i tredje kolonne, så skifter modalverberne simpelthen vokalændring, Og det vil sige sådan i praksis, så for eksempel et modalverb som shall, det bliver ændret til should. Og så står der også sammentrækning med not. Alle modalverber, de kan sammentrækkes med not, hvor at det egentlig bare endelsen af modalverber bliver fjernet, og så tilføjes der n-t i stedet for. Så det for eksempel will, så kommer det til at hedde want. Det kan man også med præteritumformerne, så sammentrække det med not. Og så er der man skal lige være opmærksom på de sidste to modalverber, dare og need, og det kommer vi ind på senere, men de følger nogle bestemte regler, som de andre ikke gør. Så kan man inddele modalverberne i modalitetsskalaer. Der er to forskellige skalaer. Den ene er modalitet som udtryk for sandsynlighed. Der kan man for eksempel sige it may eller can happen, eller it might eller could happen. Og may og can er modalverber, som angiver en relativt stor mulighed eller sandsynlighed, mens might og could angiver en større usikkerhed. Derudover så er der modalitet som udtryk for ønskelighed, hvor man for eksempel kan sige can I have a piece of cake, og may I have a piece of cake, eller could I or might have a piece of cake. Hvor can bliver brugt, hvis det er mere et direkte ønske, det er ikke så høfligt. May er mindre direkte, og dermed mere høfligt, og den could eller might, det er en meget høfligt tiltale. Det kan man også sige ved det datidsform, som ligesom bevirker, at taleren ikke forventer at få sit ønske opfyldt. Det skal så bemærkes, at der især er en stor forskel mellem could og could have, hvor could angiver en meget lille sandsynlighed, og could have er hypotetiske situationer, som for eksempel he could go to the party, det vil sige, men han gør det måske ikke, og he could have gone to the party, men det er noget han ikke gjorde. Ja. Så ses der selve modalitetsskalaerne, som giver et overblik over, hvordan og hvilke modalverber, der udtrykker hvad.
Ved at man benytter modalverberne korrekt, kan der opnås en bedre måde at udtrykke det sagte på, med en mere nuanceret præcision. Og sandsynlighedsskalaen dækker over det uimodsigelige faktum til det antifaktum, mens ønskelighedsskalaen dækker fra ikke-involvering til kommando. Og under sandsynlighedsskalaen, der er der forskellige kategorier, som man kan inddele modalverberne i. Her er det fx ikke-involvering, accept eller tilladelse, præference, moral, pligt, løfte, forpligtelse, trussel, insisterende, forbud, direkte befalinger og ordre. Og der ses eksempler ud for følgende. Under ønskelighedsskalaen er der kategorierne faktum, sikkerhed, sandsynlighed, mulighed og usandsynlighed. Og modalverberne er, som gælder inden for følgende kategorier, er skrevet ud fra. Ja, så har vi formen og kendetegnet. Og shall og should, som vi starter med, danner futurum. For eksempel, I shall go to the doctor tomorrow. Derudover kan også danne anmodning eller forslag, som shall I get the keys, eller he should get a new phone, hvor should er mere formelt og mere sådan høfligt. Derudover kan der også danne trussel eller løfte, som you shall pay for this. Næste verbum er will og would. Det kan også danne futurum, og det har mere en vilje og en hensigt, som I will never do that again. Det kan også danne en vane eller formodning, som she will do that every day from now. Der er en stavefejl. Okay. Would er heller ikke altid datid, som should heller ikke altid er, fordi de kan ligesom være mere høflige, som would you do that for me. Så er der can og could. De udtrykker en evne, for eksempel they can run a marathon. Derudover er der også mulighed, de kan, som the weather could be bad. Og de kan også give tilladelse, for eksempel can you help me? Can I help you? Ligesom med would og should, er could heller ikke altid datid. For eksempel, could you open the door, please? Som er mere høfligt end can. Så er der may og might. De er en mere uvis mulighed, som they may have said that. Og de kan også tilladelse som may I do that. Og så har de mere hensigt og indrømmelse, som he will not forget her no matter how far he may travel. Hvor at may i det tilfælde her kun kan være sådan, hvis det er i bisætninger. Ellers så er det ikke hensigt og tilladelse. Ja. Så er der must. Den udtrykker nødvendighed. For eksempel, they must work during the vacation. Derudover er der også forbud, som they must not go fishing. Eller en formodning, som they must, this must be the keys. Så relativt stor sandsynlighed for det. Så er der ought to, der angiver mere forpligtelse. He ought to do something about that. Der skal han ligesom gøre det, eller er en forpligtelse at gøre det. Eller noget forventeligt, som they ought to arrive here at 9. Og used to, der kun findes i præteritum. Og det er en vane fra fortiden, faktisk. Som nævnt tidligere er der og need undtagelser inden for modalverber. Det vil sige, at de kan både være modalverbum, altså stå uden s i tredje person ental og uden omskrivning med du, samt stå som et hovedverbum. Eksempelvis så ses det, at der need som modalverbum kan man sige, at how dare he do a thing like that, eller need we tell the police about it. Og så kan det stå som hovedverbum eksempelvis ved he dared me to throw the ball, eller he needs a new pair of trousers. Så det skal man være opmærksom på, at de både kan stå som modalverber og hovedverber.